4 fejl i tiden 71,62. I denne klasse her, hvor beslagsmester Christensen har sponsoreret 2.000 kroner til førstepladsen, 1.500 til andenpladsen, 1.000 til tredjepladsen, og den som blev nummer 22 modtager 1.000 kroner. Der er blomster til nummer 1 fra Blomstergalleri Lønborg. Der har vi en foreløbig top 5, og vi kan så sige foreløbig top 3. Det er jo dem, som er med i de store penge. Det er Charlotte Jørgensen, der foreløbig er nummer 1, Sofie Jessen foreløbig andenplads, Sofie Smed Thomsen foreløbig 3. plads, og så har vi Rasmus Riese på en foreløbig 4. plads, og Kitte Hansen på en foreløbig 5. plads. Det er altså de 5 ryttere, som skal holde sig klar til præmierækkelse indtil videre. Godt, Kasper.